var herovre, scooteren blev brændt. Det skete sådan, at hvor vi var herovre sammen med en skolekammerater, hvor vi hoppede rundt på tagene, så lagde vi mærke til den scooter, som lå herovre. Og så prøvede vi at starte den, og sådan noget der, så vi gik op og ned hele tiden. Og så kom inspektøren og blev sur på os, og så brændte vi den scooter der. Og jeg væltede scooteren ned, og så satte jeg ild til det benzin, der hældte ud fra. Og så flyttede det over til scooteren, og så gik der flammer scooteren. Henrik, vi går ind igen. 800 kvadratmeter af skolen nedbrændte, og der skete skader for omkring 20 millioner kroner. Flere vidner havde set de unge mænd hoppe rundt på skolens tag inden branden, og cirka 8 uger efter tilstod den 17-årige, at det var ham, der havde sat ild til knallerten. Jeg tænkte ikke over, at vi blev opdaget, fordi jeg ved, at jeg ikke har fortalt det til nogen, og ingen kommer til at vide det. Men så snakkede mine venner, som var sammen med mig, og de stak mig. Den 17-årige blev idømt 6 måneders betinget fængsel. I dag fortryder han, at han var skyldig, at skolen brændte, men han er ikke sikker på, at han ville gøre sin handling om, hvis han kunne. Måske ikke, fordi jeg vil meget gerne have brændt den scooter der, for at have den følelse af at brænde den scooter. Men ikke at brænde skolen, så vil jeg gerne lave det om. Så du vil ikke lave det om, at du satte ild til knallerten? Nej. Hvorfor ikke? Fordi så har jeg brugt det, så måske hvis jeg nu ikke har brændt den scooter, så har jeg måske brændt en anden scooter ved siden af en lejlighed måske, hvor der var folk inde i den.